Vi ved, at du stiller krav til de møbler, der bor i dit hjem. Derfor stiller vi krav til alt det, der ligger bag. Fra det mindste sten til den helt rigtige træsort. Vi stiller krav til materialer, håndværk og holdbarhed. Så du bare skal vælge, hvilket møbel, der skal flytte ind hos dig.